Jeg er nu færdig med de første 2 romperækker i inderborden og skal til at lave den tredje. Og hvis vi går over og kigger her på mit færdige retstrikkede svøb, så har jeg så lavet den her, og nu skal jeg til at lave den her. Og som I kan se, så ligger de igen. Den ligger forskudt, så der ligger en hen over de her 2 her. Til gengæld så flugter den som med den første romperække, vi lavede. Så det her kommer til at ligge så pænt hen over hinanden. Og fordi jeg igen nu har et skift i mit mønster, så gør jeg simpelthen det, at jeg kører en kontrasttråd i nogenlunde samme tykkelse ned igennem mine masker. Fordi hvis nu så det går galt, så har jeg muligheden for at pille op, uden at skulle pille op hele vejen ned. Fordi det gider vi ikke, det bliver træls. Vi vil gerne prøve at minimere risiciene i det her arbejde. Og her, der er vi i diagram C, hvis du strikker efter diagram, og vi har strikket de første 16 pinde. Og hvis du strikker efter tekst eller efter den gamle opskrift, så vil du være færdig med pind 54 og skulle i gang med pind nummer 55. Det er selvfølgelig vigtigt, at du lige har en snor her, som er lang nok, så du ikke... Så nu sidder den selvfølgelig bare igennem her, så der er ikke noget, der går op eller noget. Det er bare irriterende, hvis den lige forsvinder, og man sidder der og skal pille op. Og så er jeg igennem. Og jeg har valgt at lade tråden sidde fra den anden også hernede. Den kan du i princippet jo godt pille ud, når du er nået hertil, fordi så burde det være okay. Men det er op til dig selv. Jeg lader den sidde, bare for syns skyld, fordi så har vi den. Og nu er jeg færdig her, og så kan jeg så gå i gang med at strikke efter mønstret, og så vil den lægge sig hernede. Og så skal jeg slå om, og så har jeg 9 ret til at starte med. Og det er selvfølgelig vigtigt, at du lige koncentrerer dig om ikke at få strikket tråden med, fordi så vil den sidde og være irriterende, ikke? Og så skal vi lave de her. Og så kan jeg afsløre også, fordi jeg ved, der er nogen, der sidder med den første udgave af opskriften, at der strikkede man altid bare 2 ret sammen. Men det jeg gør, det er, at jeg strikker 2 ret sammen, slår om en ret, 2 drejet ret sammen. Og det gør jeg simpelthen, fordi så vender det pænt. Altså så får vi en rombe, der gør sådan der, i stedet for at alle omslagene ligger den samme vej, hvis det giver mening, ikke? Altså så jeg får dem til at gøre sådan her. Det gør ikke den store forskel, når du strikker i retstrik, kan man sige. Det er bare for min skyld, og især det bliver meget tydeligt, hvis du strikker rundt i ret, hvor du ikke laver de der vrangmasker, så bliver det altså bare lige lidt pænere, når de lige vender den rigtige vej. Og så har vi igen 15 masker igennem dem her. Det vil vække genkendelsens glæde her, den her start her, fordi det er jo ligesom det var på de 2 andre, da vi startede på
dem. Og så er det ellers bare at køre derudad. Og så kan du se her, at tråden ligger så fint hernede. Den skal helst bare ligge for sig selv hernede under, sådan så den er til at få fat i. Og det du også kan se, det bliver tydeligere for dig, det er, at de her omslagsmasker lægger sig præcis over omslagene hernede i rumpen. Så du har den der, og den flugter rigtig, rigtig pænt med den der. Så hvis du har brug for lige at være sikker, så kan du sætte nogle maskemarkører, så du kan se, at de falder hen over hinanden. Men det vil være sådan, at den du laver strikret her, den vil ligge så præcis over den, hvor du strikker ret der i midten på den nederste rumpe. Der er en fejl, hvis du strikker efter diagram i diagram C i det, der hedder pin 27. Jeg har lagt diagrammet op i gruppen. Det er bare så du er opmærksom på det. Du vil også opdage det, og det sker simpelthen, fordi du skal sørge for at have et mellemrum her mellem. Prøv lige at glatte ud her. Der skal være et mellemrum her mellem de her rumper. Og der var jeg kommet til at lige at lave noget andet. Så og det er rigtigt, hvis du strikker efter tekst, der er ikke nogen problemer. Du skal bare lige være opmærksom på, at diagrammet ligger derop, og vi sender selvfølgelig en rettelse ud, når vi har skrevet til de sidste ting på opskriften. Så ellers så vil jeg bare sige rigtig god strikkelyst til den sidste del af siden her, og så kommer I til at se, hvordan vi gør, når vi strikker siderne sammen. Tak fordi du kiggede med.